Men han er hurtig, Ankersen, og så får han endnu et gult kort i Sunna til den meget, meget store samling efterhånden. Ja, der kan ingenting siges her. Jeg tror faktisk, Sunna i første omgang, jeg forsøger at undgå Ankersen. Men den her løbeduel, den vil Esbjerg gerne have, Niels Frederiksen. Han vil gerne se den her løbeduel. Vi ser egentlig her, han forsøger at komme udenom ham. Løbeduel. Se her. Men hægter simpelthen, jeg tror, det er venstre støvle. Jamen, han er så hurtig, Ankersen. Han slår nærmest en bud. Men hægter simpelthen, jeg tror, det er venstre støvle. Han er så hurtig, Ankersen. 20-118 Superliga-kampe. Der var ikke så meget andet at gøre. Ja, nu har FC Midtjylland jo ikke vundet rigtig, rigtig lang tid, så jeg ved ikke, hvor bekymret jeg skal være. Og Brøndby havde det ikke godt her sidst. Tag 5-2. Ja, det var grimt. Og der var denne her i topform. Morten Duncan. Og en lang, lang målscoringstime. Til at slå denne her. Og der kommer han ikke ud! Og 2-0! Er en kendskærning, de er så farlige! Og det er Erik Svirchenko. Og det lige akkurat, og ham er måske ikke så overrasket. Han har været nådesløs i sin løbsangreb, der standardsituationer. Og her er de gode! Og så er det 3-0! Det er Duncan igen! Savet ind fra Daniel Olsen! Anden gang, vi ser denne konstellation i aften, Olsen.